Jamen, velkommen til Agro TV. Jeg har taget i marken sammen med Christian, og vi er ude og kigge på græsukrudtsbekæmpelse. Christian, vi går rundt og ser en masse forsøg lige i øjeblikket. Ja. Hvad er det bedste budskab sådan set til en planteavler lige nu og her med græsukrudt? Det bedste budskab lige nu, når vi går sådan rundt og kigge på det, det er at gå ud i din mark og så være helt sikker på, hvad det er for noget ukrudt, du har. Mange af jer, I ved godt, hvad det er for en ukrudtsart af græsukrudt, I har størst problemer med, for I kender jeres jord. Hvis I nu har fået noget jord ind, kontrollere det igennem. Er det italiensk rejegræs, er det væselhale, eller er det agerrevhale, eller er det bare noget enårig rapgræs? Ukrudtets art, det er det vigtigste at starte med at finde ud af og få styr på. Christian, jeg synes jo også, jeg ser mange gange også meget forskellige størrelser af græsukrudtet. Altså noget har lige kommet frem, noget er faktisk overlevet for efteråret. Hvad er det? Det er selvfølgelig rigtigt. Ligegyldigt hvilken ukrudtsart man har problemer med, så er ukrudtets størrelse også ufattelig vigtig i forhold til at vurdere, hvilket dosis af kosak skal man vælge. Har man for eksempel bare noget almindelig rejgræs med 2 sideskud, eller noget enårig rapgræs, så vil en halv liter kosak være nok. Har man noget italiensk rejgræs med 6 sideskud eller mere, ikke også, jamen, så skal vi op på fuld dosis 0,8 til 0,9 liter kosak per hektar, eventuelt sammen med 5 kilo N eller noget fieldpower. Ja. Så det er jo utrolig stor forskel på, hvilken dosis man skal vælge afhængig af græssets størrelse. Så som jeg hører det også fra konsulenter, så er det jo altid den største ukrudtsart størrelse, man skal sætte sin dosis efter. Og vi ved jo også godt, når ukrudtet det vokser, vi ser jo mange resistensudfordringer, også nogle områder på italiensk rejegræs eller på agerrevhale. Og der er det vel også vigtigt at have tilpasset sin dosering efter, at vi får faktisk slået det her ukrudt ned. Det er jo så utrolig vigtigt, og sådan en tommelfingerregel, det er, hvis I har erfaringer med, at kosak det ikke virker godt nok, så er det 9 ud af 10 gange, fordi der er tale om resistens på arealer, og hvis I er opmærksom på det, så er det utrolig vigtigt, at I kommer op på fuld dosis, at I tilsætter field power, eventuelt 5 kilo N per hektar, og at I kører så tidligt som overhovedet muligt. Brug kosakværet og kom afsted i dag. Her på Nordfyn er det perfekt sprøjteforhold i dag. Det er 9. marts. Ja. Jeg synes også, at vores erfaring de senere år, jo tidligere vi kommer afsted, og selvfølgelig under forudsætning af, at vi kan køre derude, kosakværet er åben rundt omkring i landet, og det skifter lidt forskelligt, så er det der, vi får de bedste effekter. Så ja, et budskab herfra, det er selvfølgelig, tjek kosakværet, tilsæt noget field power for at optimere effekten af kosak, og så kom afsted så snart det er muligt at køre derude. Tak fordi I lyttede med.